Andreas Mortensen, det er blevet til et lidt stort nederlag i dag. Hvad tager I med videre fra sådan en kamp i dag? Vi tager en lærerig oplevelse videre. Det er et rigtig godt polsk hold, vi spiller mod i dag, og vi rammer slet ikke dagen og slet ikke niveauet, som vi skal vise eller være på for at spille med i de her kampe. Så det er en lærerig oplevelse, vi tager med bagagen fra i dag. Hvad kan I bruge de her kampe til i jeres basketligasæson? Jamen, vi kan bruge de her kampe til at vende os til fysikken og tempoet. Det er et helt andet tempo end anden fysik, de spiller med i den her liga her. Så det vil helt klart give os et større gåpåmod og en større vilje til at tage det med til ligaen og vise, at vi er en af topholdene der. Og hvordan har det været for dig at komme fra BMS Herlev i sidste sæson og nu til Svendborg Rabbits og være en profil og spille europæisk basketball med dem? Ja, det har været super. Jeg er super glad for mit skifte. Det er en kæmpe oplevelse, og jeg er meget beæret over at kunne få lov til at spille på et tophold i Danmark, og beæret over at kunne spille i den her gode liga i NBL. Så det er helt klart en stor ting for mig her. Tak.